Så, god mandag, god ny uge. Det er min dag 29 i online. Simpelthen været online hver dag, 29 dage. Det koster mig en masse tid, der har det kostet mig flere hundrede timer. Men jeg har også lavet mange hundrede videoer. Jeg er stadig online her. Så, men det koster mig i penge, det koster mig 100 kroner indtil nu cirka. Jeg har købt en uges omega-tid, 7 dage, så købte jeg en anden lille pakke på 3 dage. 10 dage, så købte jeg lidt plex, jeg kan ikke huske hvor meget, jeg købte 100 plex eller sådan noget. For 5 euro, jeg kan ikke huske det. 250 plex, købte sådan en lille plexpakke bare på test. Så man beslutter for, at Eve skal ikke, det nok at Eve koster mig al min tid lige nu. Og Eve koster mig meget tid nu, også min energi. Så det skal altså ikke tage at koste mig bunker og penge, rigtige penge og sådan noget. Jeg har nogle ekstra penge til november, fordi jeg ikke skal betale restskat. Jeg har heller ikke nogen kvartalsregning, men det betyder så ikke, at jeg skal tegne et årsabonnement i EIB til nærmest over 1000 kroner. Det bliver over 100 euro, det er altså nærmest 1 euro, altså 8,5, altså 100 euro, altså 850 kroner. Så jeg skal altså ikke tegne et årsabonnement på EIB. 1000 kroner, så har jeg to forskellige konto, så skulle jeg også tegne abonnement på den anden, også på min IB-konto nummer 2, så skal jeg nærmest bruge 2000 på IB. Og så skal jeg lige købe 500 kroner plex også, så jeg har en masse milliarder, så skulle bruge 2, det må jeg altså ikke gøre nu. Så derfor så tror jeg, at den bare, ja, min omega-tid løber ud. Min omega-tid løber ud den der weekend, efter min YouTube-penge er kommet, så kommer godt nok lidt under 3.200, men jeg begyndte at beslutte mig for, at jeg gemmer 3.000 af mine YouTube-penge. Så er der 160-70 kroner tilbage, så 150 til en pakke køkkenrulle og leverpostej, lidt cola og sådan noget. Så kan jeg altså ikke bruge 10 euro af 85 kroner. Sådan noget. Jeg kan ikke bruge 85 kroner ud af 160 til 14 dages mega tid, fordi der 14 dage kommer ikke til at hjælpe med mit spil noget som helst, fordi det tager flere måneder og sådan noget. Hvis jeg skal skilles til Freighter, hvis jeg skal skilles til sådan en stor orka-industriskib på Freighter, vil det tage et halvt år. Så jeg har fået, jeg fik 4.200 millioner af milliarder i donation. Det kan også godt være, hvis jeg ikke bruger de sidste penge åndssvagt, det kan også godt være, at de penge er nok til mit gameplay de næste mange måneder. Det burde det være. Jeg har købt et battleship til 300 millioner, der har jeg. Jeg har også købt sådan et Navy issue battlecruiser til 145 millioner. Så jeg nærmest brugte 1 milliard. Jeg har brugt 1000 millioner de sidste par dage, så det må jeg så stoppe med nu. Så har jeg ikke nogen penge tilbage, men jeg har lige været en tur. Jeg har fløjet Amager til Gita, sælge et læs Purit til 63 millioner. Jeg solgte dog i parameter, der. Og nu er den i on-pass. Lige her en måned er også lidt tør for cola. Det sidste cola, nu er ikke mere cola. Må vente til der kommer YouTube-penge. Må drikke vand. Der er ikke nogen, der er døde endnu at drikke vand. Så må vente til YouTube-penge. Jeg har en lille smule penge tilbage, men nu er gennemmødt. Der er langt lutet mandag, ikke? Tag i lille fredag formiddag og køb 2 cola og en pose saltstænger og sådan noget, kiks og sådan.
så må lige prøve at gøre det lidt smart nu de næste par måneder så. Så det smart vil være, at I koster mig 0 kroner. Så det kan være, at der er nogen, der har lyst til at donere mig noget mere, en milliard mere. Jeg har fået doneret 4 milliarder, men det ved man jo ikke. Det kan være, at der er en, der donerer en milliard mere. Så der er ikke kommet flere penge endnu. Donationer. Jeg har nok fundet ud af, at min video var rimelig kedelig. Men altså, I er heller ikke sådan særlig spændende spiller. Altså, det er jo sådan noget virtuelt arbejde. I er ikke særlig spændende. Jeg vil slukke lyset her. Det der EVE Online er ikke noget særlig spændende spil, fordi hvad skal man lave der? Man kan mine og sådan. Jeg skal lige skrue ned her, for det blænder mit kamera hen. Det er ikke særlig spændende at mine sidde og helt søvndrunge og sidde og mine flere hundrede timer, til man nærmest ved at falde i søvn. Men der er sådan nogle, firmaer, der er sådan nogle corporations i spillet, man kan melde sig ind på sådan nogle corporations, og kan man snakke og chatte med dem, og så det kan man gøre. Men jeg er ikke overskud til det, fordi jeg også YouTube, jeg sidder og optager mit video sådan her. Jeg kan ikke sidde og chatte, jeg kan ikke sidde og chatte med alle mulige fremmede mennesker, så lægge det ud på YouTube. Jeg er også tit træt, og jeg er online, det er ikke så godt, at lige pludselig så er en pause, måske ikke mange uger og måneder, så er jeg tilbage i OnPass nu. Jeg er i OnPass og lige solgt 65 millioner i Pyrite, og solgt 6 millioner i, det gjorde så i per meter til 11. Jeg har sådan en mining park. Nej, jeg blev lige færdig med en reprocessing skills, det er faktisk ved at gå i gang med nu. Jeg blev færdig med noget reprocessing. Over simpel over reprocessing. Det kan godt være, at skulle vi tage den, når jeg blev det, jeg laver. Men altså, de skills, de virker nok ikke. Lad nu bare være som det er, for de kommer ikke til at hjælpe mig noget som helst. De der skill stopper om 14 dage. Om jeg så køber 14 dages mere skilltid, kommer ikke til at hjælpe mig noget som helst. Så lige de næste dage her, der laver jeg begynder at træne. Så jeg kan godt være, at jeg skulle mine. Fordi når min omega-tid udløber, kan jeg ikke bruge den der mining bar. Så hvis jeg skal mine, nu er jeg ved at prøve at lave sådan et nyt super-mineski til sådan en gratis alfa-konto. Jeg købte sådan en Battle Cruiser Navy Edition, den er oppe i Armor 45 Jumpsmith, den skal også hentes. Men lad os lige hoppe i en shuttle. Hvis jeg har det, hoppe i en shuttle. Bort, hop en shot, og lige flyve til Tita, få hentet min retriever, der. Også til mig, jeg startede med, vi skal også lige tjekke min container, nu startede jeg med, jeg startede med at lave de der large. Men lad mig lige finde det der Jita. Nu, så lad os sige, I skal ikke koste mig en masse penge, altså rigtigt, det koster mig en masse tid, det gør det. I koster mig min tid.
Det koster mig også plads på min... Jeg sletter de der engelske videoer, alle de der engelske e-videoer, jeg har lavet. Jeg har 600 GB, det med at slette for at spare plads. Men jeg gemmer de kopier, de danske. Som det her. Nej, vi skal lige kigge på industri. Jeg har stadig ved at lave nogle large containers. Jeg tænkte på at lave sådan en buy order i Gita på, på 1000 large standard container til 10.000 stykker. Det er 6 millioner, dem kan jeg sælge til 60 millioner, så laver jeg 10 jumps ud. Fordi så kan jeg så flyve rundt og samle de der container op på et tidspunkt måske. Kan jeg flyve rundt bare for noget at lave og glo og så. Så hver gang jeg sælger en container, så tjener jeg, det koster 20.000. Det koster cirka 20.000 at fremstille sådan, men nu er de der priser på de mineraler, de er så sted. Så opgårdsregnen, det koster 25.000 at lave sådan en container der. Jeg mener, at vi har lemt, det kan vi lige finde ud af. Det kan godt være, at der slikker nogen i. Det var mange dage siden, jeg har været her. Nu kan jeg slik åbne mit inventory op. Så du kan se, hvor rodet er nu. Nej, de er her. Large Standards Container Blueprints. Den er der, den er ikke installeret. Dejligt, nu er jeg kommet til at lukke det ned, fordi jeg bliver forvirret. Nå, så lad os lave... lad os lave 50 mere. Og medium også, 100 af dem, der er ikke nok pyrits. 50 er der heller ikke. 25 var der. Jeg skal ikke lave flere galante shop. Hvordan uninstall med det så? Hvordan man... use blueprint. Hvordan uninstaller man sådan et? Hvordan gør man det? Jeg ved ikke, hvordan man fjerner sådan et blueprint. Måske man skal bare trække noget. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Så jeg ved ikke, hvordan man sletter sådan et blueprint. Det ved jeg ikke. Hvordan man får det væk? Hvordan jeg får den væk herfra? Så luk nu ned og vi skal til Jita og hente den der. Men det har vi. Nej, vi skal bare have sat waypoints. Så, jeg har lige en dansk video, jeg skal gøre offentligt. Nej, det er nok, det stjæler min almindelige tid. I det her EVE Online stjæler almindelige tid igen. Så, jeg bruger det som underholdning.
på min YouTube-kanal lige nu. Jeg bruger det som indhold lige nu. Og så for at komme op, jeg er tæt på at komme op på 50.000 videoer også nu. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave videoer. Nu er der helt mørkt i min lejlighed. Nu er solen det skifter. Nu er der helt sort. Så skal jeg lige have noget mere tørste. Så skal jeg lige have den der danske video. Snakker på det der i vøjne. Jeg skal koste mig tusindvis af kroner nu i min opsparing, så det må jeg ikke gøre det. Så det nok, det koster mig tid, det koster også plads. Det koster en masse plads på min harddisk også, af det danske, som jeg sletter så. Det er ikke engelsk. Sletter de der 600 GB engelsk video. Nu skal lige have noget at lave nogle pomfritter. Der er jo nok barnetsovs. Så jeg synes lige, vi skal lave noget normal mad. Jeg synes, jeg skulle lave ris, bønner i dag. Laver begge beans og bønner i dag. Så kan jeg huske, hvad er det? 26. Men jeg er nødt til lige stille der. Nej, stille, når kameraet holder sig tæt. Til den anden, 28. 26. 26. 26. 27. 26. Nu 26. Og den 8. 7. 26 holder så det der. 7. 26. Det så det her, så åbner vi sådan en der. Og så lige putte noget ris i. Lad os lave noget rigtig mad i dag. Ris med kajris med dejlige baked beans. Nu vil jeg ikke bruge sådan en kæmpe saks her. Jeg vil ikke bruge den lidt for sent. Som det der Omega-konto lukker så om små 14 dage, så har kun 14 dage til at mine. Så det der mineraler kan jeg jo fragt. Og selvom konto er lukket, kan jeg fragt noget af det der op fra Amager. Så kan jeg jo alt det der. Jeg skal lige have styr på alt det her. De her poser og så. Så jeg stadig gør sumpen. Så i online skal det koste mig en masse 1000 kroner nu. Så bum, bum, punktum, basta. Så det må bare lukke ned, og så må det bare være, som det er der. Så vi har fået 4,2 milliarder. Så vil jeg lade det være i skabene til jeg skal bruge det, fordi jeg har de der dyr rundt omkring. Så jeg skal ikke have tallerkener endnu, så der er flere halvdage.
Altså, det er jo slemt nok. Slemt nok, at det der e-online-spil stjæler alt min tid lige nu. Skal jeg så ikke stjæle mine penge til cola og mad og sådan noget? Skal jeg ikke stjæle mine lommepenge også? Jeg har brugt flere tusind timer af det der. Det var online 15 år siden. Jeg har brugt de timer, jeg skal bruge på det spil. Jeg har brugt flere tusind timer af det spil engang. Og så har jeg så også brugt 400-500 timer nu. Brugt mange 100 timer nu. Nu er det blevet helt mørkt, men det er også fint nok, når det gives. Så, jeg har et ekstra mineskib her. Sådan en retriever. Vi skal have sådan en mining laser upgrade på, tror jeg. Så kan finde mig lige tage en af gangen, fordi jeg er søvndrukken, så jeg kan ikke overskue så mange objekter. Så må lige tage og læse en af gangen. Der er den, retriever. Og mine laser, det har jeg. Jo, det fik jeg doneret gave. Jeg skal bruge sådan en mine laser upgrade. Så skal nok også gå der og putte et skjold på. Også putte en afterburner, det skal vi ikke have på, skal fit. Vi lige starte med at putte en på, skal lige have skjold. Jeg skal lige have et ekstra en. Vi gør lige en tilbage. Så de koster 400.000. Så kan man ikke læse se noget på det her kamera her er nærsynet. Så må jeg lige at koncentrere mig på de lige så lækker helt vildt. Så skal jeg sådan et skjold på, en god idé. Ja, det hjælper bare ikke. Den hjælper ikke noget som helst, det der shield. Så skal jeg sådan en, der hedder Compact. Den har jeg ikke flere, men der har jeg på min liste. Den her Compact eller andet Sealhardner. Skal sådan en Compact Sealhardner. Koster også 300.000. Skal vi nok have to af dem, fordi der var ikke nogen. To. Altså mit virkelige liv er altså vigtigt end lige, og jeg skal have penge til mad og cola og lommepenge og opsparingsstøtte. Det skal så ikke i online er så ikke vigtigere end min, at jeg skal have penge til cola og mad og sådan noget. Nå, jeg havde så bare sådan en. Så sådan en med godt at putte stopper og blinker der. Så det ved jeg ikke, om vi skal have flere af de der mine laser upgrade. Vi skal bare putte noget, man putter flere på gange, så får man et straf. Men det må vi så lige skal læse, hvad der står.
Det er før man godt få nogle to mere på. Jeg ved ikke ellers, hvad jeg skulle putte på dernede. Så skal vi købe to mere. Sætte to mere på der. Jeg kan ikke overskue det lige nu. Jeg må lige kigge herop. Mining lane, så må lige en af gangen, fordi jeg, når jeg er træt, jeg bliver sådan helt rundtosset. Der er for mange ting og navne, jeg skal sidde og læse. Put den på, og skal også nogle droner i. Det der 09. Vi skal have to minedroner, så er der heller ikke nogen af, selvfølgelig. Jo, der er nogle der. Vi skal have to, jeg kan ikke huske, hvor mange droner. Jeg kan ikke sætte mange droner. Nå, det passer ikke. Der kan jeg have fem at være. Så det er noget sludder, så der skal fem at være i. Unpasset 09 system. Vi skal have 5 minedroner. Så skal vi have 5 af de der. Ikke de her akolytter, der er sådan nogle forbedrede nogen. Variation, der må jeg sagt. Jeg skal lige putte dem på, de her integreret akolyt. Så skal lige putte den på min quick. De koster så næsten 400 stykker, dem skal vi have 5, så det er penge hele tiden. Millioner, millioner, millioner. Så det er 1,8 millioner. Nej, vi skal jo have en mere. Nå, så lad os købe 5 mere, når nu er i gang. Vi skal også lave en kæmpe splitter dem i. Så er der 5 at være. 5 minedroner og 5 kampdroner. Og 30.000 der. De der laser, den ligger i on-pass. Kameraet helt nærsyn. Så tænk på lige lave, det er det jeg starter med. Jeg må lige lave sådan en stor op på min large standard container. Der er 127 container. Jeg må lige kigge på mine ordre. Jeg skal også gøre klar. Vi sælger de der large standard container. Lad os lige slette den. Op i Dodixi. Cancel. Vil der også en græns. Der er en grænse, hvor mange ordre man må have, når man det er lige